Hej, det er Nikolaj. Jeg har valgt opgave C i vores temaopgave om sammensatte funktioner. Okay, vi får oplyst, at en funktion f er differentiabel i x, og så vil vi så gøre rede for, at den sammensatte funktion h af x, som er 1 over f af x, også er differentiabel i x, og så vil vi forsøge at bestemme h mærke af x udtryk ved f af x og f mærke af x. Okay, vi følger 60-reglen, og så for søren starter ud med at finde vores sekanthældning, som jo er ændring i funktionsværdien over ændring i x-værdien. Ja, vi ser her et fast punkt, 1 over f af x, og så har vi et andet punkt, hvor vi så har en anden funktionsværdi. Vi ser, at vi har punktet før, altså x, og så har vi en given ændring i x-værdien. Og det er naturligvis vores ændring, altså hele det her, det er vores ændring i funktionsværdien, og det skal naturligvis være over vores ændring i x-værdien. Så går vi videre til trin 2 i 60-reglen, hvor vi så skal differentiere det her. For man kan da godt se, at den her den er helt gal. Men måden vi løser det her på, det er simpelthen ved at forlænge de to brøker. Vi starter med den brøk herover. Der ganger vi simpelthen nævneren herover fra over begge steder, så vi forlænger brøken med f af x plus delta x. Omvendt gør vi så herover, hvor vi forlænger med nævneren herover fra, altså f af x. Så kommer det til at se ud her, som hernede. Og det er vi rigtig, rigtig glade for, fordi nu har de jo samme nævner, og så kan vi bare flytte tælleren over. Og det gør vi så hernede af. Ups, der ser vi det. Og så tager vi også lige delta x op herfra. Det er en brøkregel, at hvis man har det her delta x del på hernede, jamen så kan man bare gange det op i brøken herop, altså op i nævneren. Så jamen så får man lige pludselig noget guddommelig inspiration, som Jesper vil have sagt det. Man vælger simpelthen at smide en minusparentes ind her, som man ser, jamen så må heroppe, der må den her jo skifte fortegn til plus, derfor kommer den her ind, og så må den her, som før havde et usynligt plus her, blive til et minus i den her minusparentes. Så får vi igen noget inspiration et sted fra. Og det er simpelthen, at vi vil flytte vores noget af nævneren ud eller væk. Og det kan vi godt gøre på den her måde, fordi det giver jo det samme som det her. Hvis vi nu skulle gange de to med hinanden, jamen så vil vi gange 1 herover. Det ændrer ikke på noget. Og så vil vi gange nævneren herover, jamen så har vi jo netop vores udtryk for sekanthældningen igen. Og så vælger vi at flytte den her minusparentes over på den anden faktor her over den anden brøk. Og så får vi så i stedet for bare 1, jamen så står der minus 1 herover. Nu ser det straks rigtig, rigtig godt ud. Fordi det vi kan se nu, jamen det er jo, at den her, det var jo den vi gerne vil have frem, fordi nu kan vi sige, at det her det er jo grænseværdien f mærke af x, når delta x går mod 0. Så det er vi rigtig, rigtig glade for. Og så er der jo den anden del, altså den anden faktor herover, jamen for delta x gående mod 0, så må det her blive et rigtig, rigtig, rigtig lille tal. Ikke 0, men et rigtig, rigtig lille tal, så man kan se bort fra det. Jamen hvad sker der så? Jo, så får vi jo bare, at det er fx gange fx. Det er jo det samme som fx i anden. Og så er vi faktisk ved at nå til vejs ende, fordi nu kan vi jo sige, jamen det her det er jo h mærke af x,
Så det betyder, at h mærke af x er f mærke af x gange minus 1 over f x i anden. Og hvis man gerne vil omskrive det her til noget andet, jamen så kunne man jo sige, h mærke af x er det samme som grænseværdien f mærke af x gange minus f af x i minus anden.